Marie, vi er jo før den første slutspilskamp mod Brøndby. Hvordan er stemningen i truppen? Stemningen i truppen er, at det forhåbentlig er tid til, at det er vores tur til at få 3 point mod Brøndby, fordi det har vi jo ikke tradition for. Og vi kunne sige, som der også stod på hjemmesiden, det var lidt en generalprøve, den første eller sidste kamp, og nu er det så en 3-pointskamp, der er rigtig meget på spil på søndag, og alle vil jo skrive for at få 3 point. Så det er det, vi kæmper efter. Har I sådan luret dem lidt, står I bedre rustet end sidst? Men vi kender jo om noget hinanden rigtig godt. De kender os rigtig godt, de kender dem rigtig godt. Men vi har gjort vores nogle erfaringer på sidste kamp, noget som vi gerne vil forbedre i forhold til sidste kamp. Så jo, det har vi. Luret dem, det kan vi godt se, at vi har gjort. Kan man sætte procenter på den der chance for at blive nummer 1 eller 2 og dermed komme i Champions League, hvis man sådan står her i dag før de 6 slutspilskampe? Og man kan sætte procenter på. Jeg vil helst undgå at sætte procenter på, men jeg vil sige, at der er en generel stemning i truppen, som taler for, at nu er det sgu vores tur. Vi har aldrig stået bedre i Skovbakken, end vi gør nu. Vi har en fantastisk truppe. Det er bare et spørgsmål om, at det hele skal spille på dagen, fordi så kan vi lige så godt vinde, som Brøndby kan blive 1 eller Fortuna kan blive 1, og så kan vi lige så godt få vores tur. Det er perfekt.